Hej alle sammen og velkommen til den her video. Jeg står heldigvis ikke i mit morgenhår igen. Det der ulede noget, som jeg har stået i de sidste to dage, eller de sidste to videoer. Jeg har været så god, at jeg har rent mit hår inden, så I kunne få en god intro her til morgen. Jeg er sidste dag på ridelejr, så dag 3. Desværre er det sidste dag jo. Det sjove kan ikke være for evigt, desværre. Men gad det kun. Nu er vi på vej hen til rideskolen, og ja, vi ses egentlig bare, når jeg er dernede. Nu er vi kommet ned i stallen, og ja, det er så 30. det sidste dag. men det går nok. Ridelæreren er ikke lige sådan kommet endnu. Hun kommer lidt senere i dag, fordi hun lige skulle noget ind. Og så vi går bare lidt rundt og kigger lidt rundt omkring. Ikke også, Cornelia? Jeps. Så jeg er ude for at finde Sikke igen, og hun stod også herinde i går. Så ja, hun er herinde. Hej, Sikke. Så vi skal til at sadle op nu, så jeg skal lige have, der er lidt lyst herinde, men så skal jeg til at have en screen på, som jeg har her. Så ja. Så begynder vi lige bare at strile, rense hår og sadle op. Som en lille slags opvarmning på en hyggelig måde, der redder vi også en, igen, ligesom sidste video, en tur rundt om folden. I skridt, trav og galop. Nej, vent lige. Prøv lige at lave en parade. Vi skal lige have noget om bagved den der hjørne der. Så er vi klar. I råber, når I er klar til at sætte i trav. Er vi klar? Okay. Sådan her. Godt. Så når vi er på midten af bakken, så sætter jeg trav igen, eller hvad? Ja. Nej, jeg har aldrig prøvet at ride forrest på en tur før. Nej, ja. Er alle klar til, at vi sætter i trav igen? Ja. Okay. Skal vi snart til at galopere, siger det. Ja. Okay. Det er ikke
Ja. Jeg ved altså ikke. Jeg tror ikke, vi kan nå det. Ej, brug! Er alle klar? Nej. Nej, nej. Spist frokost og er i gang med at samle tis op. Se, der er noget derhen. Og ja, jeg tænker, at lige om lidt, der skal vi ud og samle lort op på foldene, så det er jo bare dejligt. Nu er vi færdige med at muge ud på foldene. Ej, kæft, det var hårdt. Sådan en halvanden time eller sådan noget. Det var vi har gjort på unghestefolden, hoppefolden og vallakfolden. Og det er en ret stor fold egentlig. Så jeg er lige på vej ned for at hente Saga. Så hopperne de skal lige ind i deres fold her. De går på en græssti lige nu. Så de skal lige jæs ind, og det får jeg lige hjælp til ridelæren. Og så skal jeg egentlig bare have hende ind og få hende sadlet op. Her til eftermiddag, der skulle vi så ved en tur i skoven, fordi det var sidste dag, og det var sidste sådan ridetime, inden at ridelejen var slut. Så vi skridede og travede og galopperede i hurtig galop og alt muligt rundt i skoven og ved nogle stier og sådan noget. Så det var egentlig bare mega fedt og mega hyggeligt, også fordi jeg har aldrig rigtig sådan været på en rigtig tur med traver og galop og sådan noget. Så det var virkelig fedt at prøve. Det er ikke trav endnu, så det. Oh.
Nå! Den var lige i hvert fald sygt sjov. Ja. Ja. Jeg ønsker, vi skulle trage op. Ja, der er også en mere derovre. Anne-Katrine ville nok have gjort det. Det er ikke til. Ja. Nej, okay. Men hun kunne måske finde på det, hvis hun havde en mindre hest. Ej, det er flot her. Jeg faldt bare forover. Sparkede hun ud? Det føles bare som om hendes bagben, de ryger sådan op i luften. Nå, ja. Ja, nå ja, det er lidt ligesom Felix gjorde. Okay, bare sådan lidt hårdere en gang. Ja, det var fint. Du må godt galopere. Åh,
det var flot, Sække. Ej, jeg ved ikke, hvad jeg laver. Jeg har fået ret meget letsædet galop i dag. Skal Sækker have sin mad? Godt, Sækker. Færdig med at ride og sadle af, og hun var så dygtig, så hun får lige lidt græs nu, og vi skal til at tage ind på klokken. Jeg er kommet hjem. Det her er faktisk dagen efter, hvor, fordi at, jeg fik ikke lige sluttet vloggen i går, fordi jeg bare var så træt og skulle redigere video og ja, alt muligt. Og jeg orkede lige at lave en outro, så jeg tænker bare, at jeg laver den nu. Jeg synes, det var en mega, mega, mega god ridelejr, og det her, det var også en virkelig sjov dag. Jeg synes stadig, dag 2 var den sjoveste dag. Der lavede vi lidt flere ting, men stadig, det her, det var virkelig en god dag. Altså i går, vi redde tur. Det er min første sådan tur. Jeg har jo reddet en tur noget ved Frida med trækker i skridt, dengang jeg ikke kunne ride. Dengang jeg ikke gik til ridning og sådan noget. Men nu der kunne jeg sådan galopere og sin letsæde og op ad bakker og trave og alt muligt. Sådan en virkelig god lang tur, der varede omkring en halvanden time. Halvanden time, tror jeg. 2 timer. Det var bare sådan en hyggelig tur, og jeg glæder mig så meget til, at jeg kan måske endda prøve at gøre det igen. Her i sommerferien skal jeg også ned til noget, der hedder Hvidebjerg Sommercamp, hvor at man kan lave alle mulige ting. Blandt andet ride på Island og nede ved stranden, hvor jeg også gerne vil galopere. Så det kommer der også en video med her i sommerferien. Men ja, der er ikke så meget at sige. Jeg synes bare, det var en rigtig hyggelig dag, og jeg glæder mig til næste års ridelejr. Jeg tror, jeg tager på Skåde der. Tak fordi I så med i den her lille, de her 3 videoer over de her 3 dage. Det har været en mega hyggelig video, eller videoer at lave. Jeg håber, at I kunne lide det. Og så ses vi ellers bare i min næste video. Og jeg glemte lige noget. Husk at like, abonnere og smide med en kommentar. Og så ses vi ellers bare i min næste video. Hej hej.